Kom. Kig på springet. Se hvor du skal. Fejlfri runde. Kig på det, kom. Hold den i gang. Tæt plads. Lænder som her. Begynder. Galop til højre nu. Kom. Se på springet. Kig på det. Lænder som her. Nu, galop. Kom nu. Ja, kig på springet. 1, 2, 3. Lænder som her. Begynder ret. Nu skal du have det målet tilbage. Kom nu tilbage. Kom nu tilbage. Ja, godt. Rigtigt. Godt. Nu begynder jeg rigtig. Første gang. Kig på springet. Kom. Allerede nu kigger du henover. Så er du kigger på den. Kom. Kig på den. Den har vi ikke taget før. Kig på den. Hold galop. Hold galop. 2, 3. Kom. Super. Rundt til højre. Rundt til højre. Kig på os, så du lærer dig. Kom. Fortsæt. Ja, Benjamin. Det var fejlfri. Benjamin. Ja. Ja. Lige ud. Lige på springet af. Jo. Så klapper du. Og det var jo fantastisk. Så baby og dig. Ja? Jo. Får du den sidste tur, når jeg har fået luft, og så bliver det fejlfri, og så tænker du, at jeg skal det ud, og det er lige på os. Det var fantastisk, at du kunne springe sådan en sidelæns, jo ikke? Jo. Ja. Glemt. Ja. Og det er det der med at bruge det, der er inde i hjelmen. Det er ikke nok at have hjelm på, man skal bruge det, der er inde i. Godt. Vred det hele igen. Så er du med stjernen. Tænke, hvor skal jeg hen? Værsgo. Har du kigget på springet? Kigger du på det? Ja. Lige linje. Du må gerne komme galop. Galop, kom. Ikke ryggen i hovedet. Sæt stille med hænderne. Ja, forkert. Ret. Rundt. Inden du kommer rundt til den, og så galop, kom. Ned med hænderne. Se hvor det er. Kig på springet til. Kom. 1, 2, 3. Den lander rigtig. Kom. Galop. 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 Kig på det. Kig på det. Kom. 2, 3. Op. Der var det næste spring. Den lander rigtig. Og så laver du bolden tilbage. Kom. Kig på det. Hold det op. Hold det op. I bliver endnu mere. I bliver endnu mere. Kom. Ja, du lander rigtig. Kom. Så rundt som det her. Det er stille. Det hele står over. Kom. Kig på det. Kig på den næste. Samle hænderne. Hey, galop. Kom. Nu skal det være. Ja, 2, 3, 3 og 6. Og så kig på op og kom. Kig på op, så er det lidt på øjnene, så du holder balance. Hold det op. 2, 3, 4 og op. Og du fik det sidste spring med. Wow. Benjamin. Godt. En smiley, tror du ikke? En så glad en smiley. Jeg står og skriver. Er du glad, ikke? Benjamin, hvad vil du mere?